velkommen til 5 minutter med lokalt. Taastrup Realskole har i de seneste måneder været anklaget af forældre for at se gennem fingre med elever, der mobber. Nu beskyldes en kvindelig lærer for at mobbe og ignorere en elev med indlæringsproblemer. Jeg er meget ondt i maven i de mindre klasser, sådan. Og jeg var meget bange for at komme i skole. Hun holdt hele tiden kun øje med mig, og hun ventede kun på at gøre noget galt, hvis man kan sige sådan. Og når så jeg gjorde noget galt, så hamrede hun bare ned på mig. For eksempel så kunne hun finde på at sige et eller andet i timen, sådan, så alle de så grinede af mig. Igennem 5 år var hans dansklærer på nakken her. Hun har kanøflet ham og taget hans selvværd fra ham. Det gik langsomt op for forældrene, at deres søn har indlæringsproblemer, og at lærerne hånede ham for det og ignorerede ham. Hans selvværd blev lavere og lavere. Han troede ikke på sig selv. Han sagde selv, jeg er dum, mor, jeg forstår det ikke. Det er bare mig, der er noget galt med, jeg er dum, og så gik han ind og smækkede med døren. Adams skolepsykolog, der er kommunalt ansat og dermed neutral, kender til problemerne med den pågældende lærer. Den lærer, vi taler om her, har en forventning til sine elever, der ikke kan modsvares af alle. Den reaktion, som hendes personlighed så slår ud med, det er simpelthen en sårende attitude og måske også bemærkning. Psykologen frygter, at Adam fremover vil møde verden med mistro. Forældrene er også godt klar over, at de selv havde et ansvar for at holde øje med deres søn, da han fik det dårligt. Men har de svigtet det ansvar? Lærerne blev ved med at sige, at det var os, der var noget galt med. Altså, vi fik indtryk af, at det var os, der var noget galt med. Det er klart, at man er autoritetstro. Man lægger op til et samarbejde med skolen. Vi vil gerne samarbejde. Det er vores barn, og vi vil ham det bedste. Det er også derfor, vi meldte ham ind på skolen. Vi regnede med, at vi gjorde det bedste for ham. Skolen vil ikke medvirke i indslaget, men siger, at der er plads til alle på skolen, hvor rummelighed og faglighed vægtes højt. Du kan læse mere om sagen i Taastrup Lokalavis.